Ishøj er efterhånden gået hen og er blevet vært for en årligt tilbagevendende begivenhed af international karakter. Fagø Regatta hedder begivenheden, som bliver afholdt for 9. gang, og vel egentlig kan karakteriseres som værende sportsstævne. Men det er lige så meget et forum, hvor de nordiske kulturer kan holde hinanden stævne. Interessen samler sig om de specielle færøske robåde, som i mange år har været brugt til konkurrencesport på Færøerne. Lørdag den 11. juni løb arrangementet af stablen på halvøen Hummeren i Ishøj Havn. Her følger vi indmarchen og det første heat. I løbet af eftermiddagen bliver der afviklet 12 heats. Her vinder den færøske båd foran Danmark og Island i det første af to nordiske heat. Den færøske båd gik senere hen og vandt finalen. Vindertiden blev 4 minutter og 33 sekunder. Primus Motor bag Færø Regattaen i Ishøj og formand for sejlklubben Nøjsted, Ølvur Hikum, modtog et par dage før stævnet denne her gave fra Færøerne. Vi er nok det eneste sted, hvor man kan ro med færøbåde uden for Færøerne. Og det har de synes, det var så god en idé. Men vi har problemet med, at vi har blandet både. Vi har to størrelsesbåde. Og det er ikke så godt, når man skal ro fair play, og det skal det helst være, når det er sport. Nu har vi fået det 6-mandersfærd, og der er to andre både, som deltager andre steder fra. Så nu kan vi gennemføre en kaproning i begge kategorier både. De har gjort en fantastisk indsats. De har fået en bådebygger, som hedder Magne Nielsen, til at bygge båden. Og det er jo også enestående med den båd, for det er den første båd, han bygger. Han har bygget den efter den kendte bådebygger på Færøerne, som nu er død, Niklas Ikoldtli. Han har bygget samtlige færøbåde til kaproning. Og så er det her egentlig den første båd, der er bygget efter ham i den samme model. Og jeg kan se, at det minder mig om den. Vi har en af dem, der hedder Ternen, som er den røde, der ligger derhenne, så vi kunne se, at det har noget af det samme. Så jeg vil endnu en gang sige tak for, at I har gjort det her. Det er finansieret, som alle ved, et lodsædesal, plus I har skravet penge til. Og udover det, synes jeg, når man ved på Færøerne, hvor slemt det er, og så alligevel man har kunne gennemføre det her. Det siger altså noget om, at hvor der er sammenhold, der kan der alligevel skabes noget. Og det I har gjort, hvis alle vil arbejde sammen med ånden, så har jeg ikke nogen betænkeligheder for Færøernes fremtid. Mange tak. Det var det, jeg kunne sådan lige improvisere. Jeg havde prøvet at skrive en tale. Tilbage til stævnet. Vejret var perfekt, og mange hundrede tilskuere og deltagere fik en dejlig dag ved vandet. Her bliver skipperen smidt i vandet. Han havde begået den frækhed at vinde et af heatene. Senere måtte en dykker bruge et kvarter på at finde hans pung med penge og kørekort. Stemningen ved en regatta er meget speciel. Tab og vind med samme sind kunne meget nemt være regattaens motto. Vi har prøvet at fange stemningen. Ganske videre end det er du, og så er det godt ud. Håbet er lov med min deltag,
time and repent. And we are narrow path. Her skal vi følge afgørelsen i klassen og aldersgruppen Old Girls. Samtidig viser vi resultaterne fra alle finaler. Old Girls finale. Nummer 8 er Bøjland fra Næsten, nummer 2 er Næsterbatten i Barten og Svænerne, og 3 er plads på Eller Kongsætter fra Sør. Old Boys finale. Og første plads ved Røntgen fra Næsten, øren plads ved Knørre fra Ballerup, og tredje plads ved Baran fra Pæsabatten. Kjente finalen. Nummer 8 er det Kongstøtte fra Sprunten, nummer 2 neste batter fra Ballerup, og nummer 3 på Tettenen fra Batten og Kjaltsen. Trondje finalen. Nummer 8 er Knørre fra Gunnar, nummer 2 på Røntgen fra Gjæri, og tredje plads på Sylvesterfjell fra Ballerup. Nordisk finalen. Og første plass ble Rønke fra Førjun, nummer 2 ble Knørre fra Norra, og nummer 3 ble Vesterberg fra Grønt. Foreningen Neusti blev stiftet i 1987, af herreboende færinger med forkærlighed til færøbåde. Dette stykke nordisk kultur, eller nostalgi om man vil, har efterhånden fået grobund også i Ishøj Havn. Det er 8. gang, der bliver afholdt færøregatta, og deltagerantallet stiger år for år. Sidste år var alle hytter ved campingpladsen lejet ud til kaproere. Nu er færøregatta i 1994 i Ishøj snart slut. Kaproningskonkurrencerne er overstået. Men først så skal vi uddele nogle præmier. Jeg var finde løjve til at rokke ved baden og takke førre folk og specielt sovende havnermånden for at og havnende baden er brugt frem i vår og så vet jeg ikke når jeg kan slere og natte, men takk for det her, førre og havnermenn, takk for det her. Ja. Opp og gjennom opp, ikke blir havnermenn, takk. Ja. Ja. Og tiden for denne her Old Boys finale blev faktisk 4:25. Og jeg beklager at meddele, at det er, så vidt jeg kan se, hurtig gennemgang, den hurtigste tid for nogen båd overhovedet i kaproningen. Jeg forstår godt, at deres koner stadigvæk er glade for den. Selvom det nu ikke kan være nogen særlig fordel at være hurtigst, hvad det angår. Skal jeg bank? Sæt den væk, og det gør det ved gammel præntet.
Og nummer et blandt pigerne blev Sprunte. Jeg synes, det skal være flertal Sprunterne. Lad os se alle Sprunterne heroppe. Undskyld. Guldet til Gunnar i tiden 4-27. 100 del til forskel. Den sidste afgørende. Wow. Ramte vi nogen? Overraskende nok, så var det altså feringen, der vann gullet, ja! I tiden 4-4-3, la oss se, havner året fjellet opp igjen, kom så! Heir Mortensen and his slingers! Her skotja! Ja. I tiden 4-4-3 i slutspurten vandt de altså guldet denne omgang. De gode gamle grabber fra Torshavn Roklub, havner Rovlafælder. Og så får de et horn i panden alle sammen. Tidligere på dagen var der besøg af en gammel svensk redningsbåd fra Falsterbo. Mandskabet sejlede selv redningsbåden over Øresund, og Ølvor fik en kopi af en svensk vase, som er fremstillet i et begrænset antal. Og så var der opvisning med den islandske brydesport, som hedder At Glima. Jeg vil sige til jer alle, tusind tak for at I kom, men vi er jo ikke færdige endnu, for nu begynder vi med de øvrige festlige indslag, men for kaproningen, det er slut nu for 1994. Mange tak alle sammen, og så kan jeg oplyse, at i teltet, der bliver der underholdning med det kendte grønlandske kor Midt. Tak for indtil videre.